Jeg hedder Michael Due. Jeg kommer fra Trondheim, NTNU, og der holder vi på med en lille produktion af farmaceuter. Vi har ingen bachelor i farmaci der, men vi er så privilegeret, at der er 100 studerende, søger ind til os hver år, og vi optager 20 vældig flinke og engagerede studerende i NTNU hver år. Jeg håber, dere skønner, hvad jeg siger. Jeg har været i Trondheim i 4 år, så mit dansk er ikke så godt mere. Så, de studerende hos os, de får et ganske simpelt pensum, når de kommer. De skal vide alt om alle sygdomme i hele verden, og vide alt om alle lægemidler i hele verden. Det er ganske simpelt. Det virker en lille smule uoverskueligt for de studerende, men vi prøver at tilgå en metodisk tilgang på det. Vi giver dem kliniske forelæsninger med lægerne, de lægelige specialister, men det, der egentlig virker allerbedst, det er en gruppeøvning med de kliniske farmaceuter, vi har fra St. Olav Apotek. De er vældig engageret, og det er vældig populært blandt de studerende. Hos os får de alle 2 måneders klinisk praksis på sygehusafdelinger og på sygehusapotek. Og det hele rundes af med en OSCE-samtale, hvor vi prøver at lave en realistisk setting med lægemiddelsamtaler og gennemgang. Det kan være vældig uoverskueligt for de studerende, og de spørger ofte, hvad skal vi vide, hvad skal vi vide? Men et mere spørgsmål om, hvad vi skal kunne, og de ønsker mere og flere opgaver. Hvor mange her har studeret i Danmark? Ja, det er der en del, der har. Der har vi jo lidt anden studentkultur. Så det kom vældig meget bag på mig, at de studerende ville have opgaver. Og det måtte jeg prøve at se, om jeg kunne imødekomme på den måde, man gør her i landet. Så jeg begyndte at samle ind til et opgavekompendium. Og de bedste opgaver, jeg kunne finde, det var, at de kliniske farmaceuter holdt på med i deres opgaveseminarer. Det var klinisk relevant, det var praksisnært, og det havde altid en patienttilnærming, som var vældig gode, og de havde opgaver, de jobbede med. Det var det, der grundlagde det, vi kaldte lærebogsprojektet. Så vi sidder fordi det blev hurtigt uoverskueligt for mig alene, så vi nedsatte en lille redaktion. Og vi lavede en kasus mal til, hvordan vi beskriver det her kasus. Og der bød vi ind de kliniske farmaceuterne på St. Olav Hospital til at komme ind med kasus og skrive patienthistorier fra klinikken. Det var under corona, men efter hvert som åbnede verden op, og vi kunne lave også et skriveseminar og fik samlet sammen et bogværk. De enkelte kapitler er sådan ligesom en patienthistorie rundt patienten, og har en metodisk tilgang til, hvordan man holder på med klinisk farmaci. For eksempel her et kapitel om lægemiddel i sonde. Det er vældig vanskeligt at finde sig lærebogsmateriale rundt lægemidler i sonde. Men vi har en lille patienthistorie rundt, hvad som sker der. Og de enkelte kapitler bliver der bygget op rundt den patientkasuistik. Det er alt sammen journalbaseret materiale, vi har plukket ud fra journalerne. Det er alt med biokemi, og vi har lægemiddelliste og små biter af journalstumper, vi bruger til at putte sammen i mal. Det er selvfølgelig alt sammen anonymiseret, så patienterne ikke kan kendes, og noget har vi også måttet finde op af pædagogiske årsager. Men der er også sådan læringsudbytte, det skal være der, vi præsenterer de ulike sondetyper, for eksempel i det kapitel. Og så binder vi det op på medicingennemgange og realistiske kasus, hvad der er blevet spurgt om, og hvordan det her kan håndteres. Og det hele holder øje, og det alle sammen har så 4 opgaver i alle kasus, som runder det hele af, og det ligger op til diskussion og løsningsforslag på det i alle kapitlerne. De enkelte kapitler, altså vi er nået så rundt i hele... Vi er nået rundt i næsten alle kliniske specialer. Vi har et indledende kapitel generelt om klinisk farmaci, men ellers er det de lægelige specialer er stort set repræsenteret alle. Helt fra palliation til barnedoseringer, som Kajsa, som præsenteret her i går, har skrevet et kapitlerne rundt der. Det, der er vældig vanskeligt for de studerende, det er ofte at finde ud af, hvor viden og referencer og kilder de skal bruge fra net. Så alt er bygget op med kilder og referencer, og vi har det behendigt sidst i bogen, hvor vi gennemgår, hvilke kilder vi bruger, og hvordan vi håndterer de kilder. Det er et vældig vigtigt kapitel for os, synes jeg.
Det endte op med, at vi var 18 forfattere med der på projektet, og efter bedst farmaceutkultur har vi farmaceutisk dobbeltkontrol på alle kasuistikkerne. Men vi har også en lang referenceliste af læger og sygeplejersker og andet helsepersonel, som har bidraget ind med input, men også reviewet mange af kasuistikkerne. Men efter hvert så viste det sig også, at det blev mere et opgavekompendium. Det blev faktisk også et vidnesbyrd om, hvordan vi som kliniske farmaceuter jobber i dag i klinik. Helt patientnært, hvordan vi håndterer det, og hvordan er vores relationer rundt de andre helsepersonel. Det synes jeg faktisk, det kom helt bære sig på os. Det er noget, der udkrystalliserede sig i processen. Klinisk farmaci er jo vældig komplekst i dag, og i forhold til dengang jeg selv som ung gik i klinik, så viser bogen egentlig den kompleksitet og den bredde, vi har som klinisk farmaceut i dag, men også den specialisering, vi har. Men tilbage til de studerende. Det var jo egentlig dem, de gik ud på. Det var dem, der ville have nogle opgaver. Men nu ved der hvorfor de studerende fra Trondheim, de ved måske ikke alt om alle lægemidler i hele verden. De ved, hvordan de tilgår metodisk alle sygdomme og alle lægemidler i hele verden. Bogen, hvis der er mere interesseret, så kan I der google kasuistikker i klinisk farmaci fra Fagbolaget. Den er støttet fra stiftelsen til fremme af Norsk Apoteksfarmaci, og fra Kunstskabsdepartementet har betalt for tryk af bogen. Vi har en lille stand hernede, og der kan møde nogle af forfatterne. Ja.